velkommen til Nakskov, og dog med os. Familierne på kanten af samfundet. Jeg har skulle kæmpe for din sag, for vores sag, for vores familie. Vi er sygere end jer. Vi har dårligere tænder og sjældent fast arbejde. Vi lever med truslen om, at vores børn bliver fjernet, og at vi dør alt for tidligt. Man skulle tro, der ikke var brug for os, for vi bliver stadig flere. Almindelige familier, der falder og bliver underklasse. Det er skruen uden anden. Vi er på røven, men vi er mere end det. Vi slås for familien og vores drømme. Det er ikke lavt tosset, dreng. Vi holder fast i håbet, selv når mørket sænker sig og strømmen ryger sig en tur. Velkommen til et år. All inclusive. Fra det, I kalder udkant, og som vi kalder hjemme.